Goddag, mit navn er Hannibal Holm Elvekjær, og jeg vil fortælle dig noget om Pythagoras læresætning og hjælpe dig med at forstå den ved at bevise den. Der er flere forskellige måder at bevise sætningen på, men jeg har valgt at fokusere på denne enkle metode. Pythagoras sætning gør sig gældende i en retvinklet trekant ABC, hvor den rette vinkel betegnes med C. Pythagoras sætning lyder følgende: a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Altså, de to kateter er lig med hypotenusen. For at bevise sætningen tegner vi fire identiske trekanter, som danner et stort kvadrat med sidelængden a plus b. For at finde arealet af kvadratet siger vi a plus b i anden, hvilket giver a i anden plus b i anden plus det dobbelte produkt, hvilket er 2ab. Ved at gøre dette bliver der dannet en lille firkant i midten, hvor alle siderne har længden c. Og vi skal nu bevise, at denne firkant er et kvadrat, og det gør vi ved at vise, at den opfylder disse to krav, hvilket er, at dens vinkler er rette, og alle dens sider er lige lange. Da alle fire sider har vinklen eller har længden c, er det første krav opfyldt. Vinkelsummen er altid i en trekant 180 grader, og da vi her har fire identiske retvinklede trekanter, ved vi, at den ene vinkel C her, D, er 90 grader. Det vil sige, at vi har 180 grader, hvilket er vinkelsummen, den totale vinkelsum, minus 90 grader, er så lig med de to ukendte vinkler her, A plus B. Da vi ved, at en halvcirkel her har en total vinkel på 180 grader, og vi ved, at de to vinkler her skal give 90 grader til sammen, er der kun 90 grader tilbage, hvilket giver os 90 grader her. Da der er tale om fire identiske retvinklede trekanter, gør det sig gældende for alle fire hjørner i kvadratet. Det er nu bevist, at firkanten i midten er et kvadrat. For at finde ud af arealet af kvadratet, siger vi c, altså sidelængde gange sidelængde, c gange c, hvilket giver c i anden. For at bevise sætningen skal vi bruge, at det store kvadrats areal, altså a plus b, er lige med det lille kvadrats areal plus arealet af de fire identiske retvinklede trekanter. Vi får det store kvadrats areal til a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab, og det lille kvadrat i midten her til c i anden og de fire trekanter til 2ab. Da stadig det store areal, kvadrats areal, er lige med det lille kvadrats areal plus de fire trekanter, kan vi udregne det på følgende måde: a plus b i anden lige med c i anden plus, og det er så arealet af trekanten her, af de fire trekanter. Det giver a i anden plus b i anden plus 2ab er lige med c i anden plus 2ab. Dette kan vi så reducere til a i anden plus b i anden lig c i anden. Da 2ab og 2ab går ud med hinanden, står der a i anden plus b i anden lig c i anden. Nu har vi så bevist Pythagoras sætning.